Jeg hedder Therese Moreau. Jeg har en bachelor i data science fra IT Universitetet i København. Og i dag der arbejder jeg som journalist ved Version 2, som er ingeniørens IT-medie. Det, der fik mig til at starte med at læse data science, det var, at jeg var rigtig glad for matematik. Og så var jeg glad for at programmere. Og hele den her kombination af matematisk modellering og programmering og kunne arbejde med data, der siger noget om vores verden, det synes jeg var meget appellerende. Og det var det, som IT-universitetet tilbød med data science-uddannelsen. Mens jeg stadig var studerende på ITU og havde et studiejob inde på Politikken, der blev jeg involveret i at afdække til dataskandalen. Og det var den her store historie, der kørte på det tidspunkt, fordi det var kommet frem, at den teledata, som bliver registreret om os alle sammen, når det er, at vi foretager et opkald eller skriver en sms, den data, den var meget ofte fejlbehæftet. Og det er et problem, fordi den data, den bliver sådan set brugt i retssager som bevismateriale. Og det går jo ikke, at vi har bevismateriale, som er fejlbehæftet. Hele skandalen havde jo meget sådan teknisk karakter. Den var meget funderet i data og datastrukturer. Og det var ikke altid lige nemt for journalisterne at stille sådan de kritiske spørgsmål til, jamen, hvordan er de her processer foregået, hvordan bliver den her data her processeret. Men det er jo nogle af de spørgsmål, som jeg har uddannet til at kunne stille og gå kritisk til. Det at kunne skrive den historie og se den på forsiden af landets største dagblad og se ens eget arbejde, også på et tidspunkt, hvor man stadigvæk var studerende, det var vildt. Altså det var første gang, hvor jeg sådan virkelig oplevede, at okay, mit arbejde, det jeg laver, min faglighed, det betyder faktisk noget, og det rykker noget. Det kan bruges til noget i en demokratisk retsstat. Og det var vigtigt for mig. Der er helt klart mange fordele ved at have min baggrund, sådan mere tekniske baggrund i journalistfaget. Fordi jeg har nemmere ved at hurtigt sætte mig ind i den udvikling, der sker inden for data science-området. Og det er en rigtig hurtig udvikling, vi ser. Og så kan jeg også tale sproget. Altså, jeg taler jo det samme sprog, som de udviklere, der faktisk sidder og laver modellerne. Lige for nu, der forestiller jeg mig, at jeg skal blive ved med at arbejde som journalist. Men jeg kunne godt forestille mig på et eller andet tidspunkt, at tage tilbage på IT-universitetet og læse en kandidat. Og måske også skrive en PhD. Jeg synes, at sådan hele det her område, der ligger ind imellem det tekniske, imellem kunstig intelligens og mennesket, og hvordan de to ting hænger sammen, det synes jeg er vildt spændende.